Så er det igen blevet tid til at byde velkommen til Paps Dinenser, din podcast om brætspil. Din studievært er Christian Bach Petersen. Velkommen til Paps Dinenser, Danmarks mest dungeon-dedikerede podcast, udelukkende om brætspil og moderne kortspil. Paps Dinenser er produceret i samarbejde med Papskubber, dit danske sted på nettet for alt, der handler om brætspil. Vi sidder her på Danmarks fedeste spilmekka festival i Hobro, og vi har lige samlet hele holdet, fordi vi skal spille vores allesammens yndlingsspil, Talisman. Og det skal Bo. Yes, vi skal. Hej Christian. Og Morten. Ja, vi skal spille så meget Talisman. Og Peter. Peter? Er han ikke med? Nej, vi sidder jo faktisk og venter lidt på Peter. Måske har han ikke helt besluttet sig, hvilken karakter han skal være endnu. Det er Peter. Han har lige sendt en besked. Skal vi lige lytte efter, hvad han har at sige? Jeg sidder her med Muiden fra Brætspilscaféen. Goddag, goddag. Goddag, goddag. Og jeg har taget Muiden med, fordi at, jeg kunne godt tænke mig at høre lidt fra dig om, hvordan det er med den der Brætspilscafé på festival. Ja, men Brætspilscaféen er et sted, hvor man kan låne en masse brætspil og få lov til at spille dem her. Og det er ganske gratis. Det eneste, det kræver, at man har et eller andet form for deltagernummer, som man forhåbentlig har, hvis man er førstevalg. Så kan man få lov til at låne spillene og sidde og spille dem. Og vi er også mere end villige til at forklare regler, i hvert fald til de spil, vi kender, og så er jeg i gang med dem, hvis det skulle være. I har rykket rundt i år. Har det ikke givet noget, I er kommet ind i et lokal, eller er det nogenlunde det samme? Selve udlånet er måske på nogenlunde samme niveau, men jeg synes, det fungerer utrolig meget bedre med lokaliteterne. Det er bedre at... Det er nemmere at få overblik over, og der er noget mindre larm for dem, der sidder også. Dem af os, der sidder der hele dagen. Ja, for dem, der ikke lige har været på festival, så var den måske lidt intern. Men Brætspilscaféen plejer at ligge i et fællesområde, og i år er det blevet rykket ind i sådan en aula-agtig lokale sammen med en kaffekro. Hvordan ser det ellers ud? Er der sådan nogle tendenser, man sådan kan sige i forhold til, hvad folk de sådan kommer og spiller? Jeg synes, der er to tendenser. Den ene har meget med festival at gøre, og det er det her designerspil, som er specielt lavet til festival, er blevet ret populær efterhånden. Folk spiller selvfølgelig dem, der er på årets festival, som er skemalagt. Men der er faktisk også rigtig mange, der låner både spil fra i år, og også spil fra tidligere år. Og vi prøver i Brætspilscaféen at have i hvert fald et eksemplar af alle de designerspil, vi har haft. Det er vi næsten op på, men ikke helt. Den anden tendens er, at der er en tidligere her på festival, men måske også mere generelt, er det mange sådan meget hardcore brætspillere, nørder, der har spillet nogle af de mere hardcore brætspil. Jeg synes, der er blevet en bredere gruppe af folk, både her på festival, men også generelt i Danmark, der spiller brætspil. Der er jo flere brætspilscaféer op i Danmark, som nok har hjulpet med det, som har vist det. Så nogle af de mere populære spil, der er udlånet i år, er sådan nogle relativt simple spil, men på et okay niveau. Det er ting som Splendor eller Patchwork er to af vores mest udlånede spil i år, for eksempel. Fedt. Det var godt lige at høre lidt om caféen og brætspils udlånet. Og hvad ellers går og laver. Så det var alt for mig. Så tusind tak, fordi du lige havde 2 minutter af din travle dag. Velbekomme, og selv tak. 1, 2, 3, 4. Okay, min Ball & Chain Fanatic, han lander i The Hills, og det var vist min tur. Ja, vi er gået i gang, fordi sådan en runde talisman, den spiller jo ikke sig selv særlig hurtigt. Men spændende at høre fra en anden Morten her på festival. Mærkeligt, at talisman ikke ligesom er det helt, helt hotte, som folk går efter. Men vi sidder selvfølgelig også med et af eksemplarerne. Men ved I, hvem der ellers også elsker talisman? Det gør en anden Bo. Bo Thomasen, som til daglig er chef i Bastard Café, og en af dem, som er bagmændene for den brætspilskonkurrence, der kører på festival. Ja, så har jeg fanget Bo Thomasen, som er... han skal næsten have lov til at introducere sig selv i den her kontekst, men... Til hverdag laver han det der Bastard Café i København, og har ellers lavet rigtig mange forskellige ting på festival. Blandt andet er Bo en af de to mænd, som der har været med til at få brætspil til festival, i hvert fald designerbrætspillene. Hej Bo. Hej. Hvordan
får man en rollespilskon som festival til også at begynde at lave designer-brætspil? Ja, altså det var egentlig for nogle år siden, jeg tror vi 5 år tilbage, 11 eller 10, jeg kan faktisk ikke huske det nu. Men der var det var mit første år som general. General er sådan den person, der ligesom står i spidsen for at lede slagets gang og sætte styregruppe og få konten op at køre. Og jeg var jo allerede dengang nok pænt brætspilsnørdet. Og så kom Troels Vastrup, som der så var ham, der startede det sammen med mig, hen til mig og begyndte at brokse over, at der var alt for lidt fokus på brætspil. Og vi havde sådan nogle workshops på daværende tidspunkt, med forskellige ting og foredrag, jeg ved ikke hvad. Han synes der skulle være mere med brætspilsworkshop og lignende. Og så, jeg kan ikke huske, om det var Troels eller mig, men der var et eller andet med, vi skal da uddele en guldpingvin. Det blev uddelt til rollespillene, der får de sådan en guldpingvin i forskellige kategorier for bedste roller og rollespil og så videre. Så det skal vi da også have til brætspillene. Vi får da folk til at lave brætspil. Hvorfor gør vi ikke det? Og så tænkte han, det kom sgu da aldrig til at ske. Det fik vi aldrig rollespillerne til at komme med til os og begynde at dele deres scenetid ud med os, brætspillere. Men det blev vældig godt taget imod, både af rollespilsfolket, og der er jo mange rollespillere, der også spiller brætspil. Sjovt nok. Og der var også mange overlap, altså man kan sige, for nogle år siden, så var der mange bordrollespil, der var begyndt at tage mange live-elementer ind, og ligesom er blevet det her, som jeg vil kendetegne meget. Festivalrollespil er sådan lidt en blanding af bordrollespil, live-rollespil og også noget brætspil. Så der gik vi i gang med det der i 2011. Og så er det egentlig bare vokset derfra. Det var i starten så, tænkte vi, hvordan gør rollespilsholdet det? Altså, jeg ved, om det bliver, men hvordan, så vi skrev ud sådan, hey, hvis I har lyst til at lave et brætspil til festival, så send synopsis ind, og så har vi nogle personer. Det var så mig og Troels. Det første år var det mest Troels, fordi jeg havde sygt travlt med også at være general. Der valgte ud og fandt ud af, hvad for nogle spil, der skulle deltage, ud fra forskellige kriterier, såsom at de ikke måtte være udgivet, før de skulle helst være lavet til festival osv. Vi vil helst ikke have så mange sådan gamle gemmeprojekter, som der havde ligget. Jo, hvis det ikke kunne hjælpe dem videre, fordi det er meget hurtigt det, som festival kan give. Vi kan ikke rigtig give en udgivelse af et spil og alt andet, men vi kan give en proces, altså en dom, hvor man sammen med andre designer kan hjælpe med at lave et fedt spil. Og det, jeg synes, det jeg personligt motiverede mig meget, det var, at jeg synes, at der var, for det første var der ikke en særlig super stærk designkultur i Danmark på det her tidspunkt, og for det andet, så alle de brætspilsdesigner, jeg snakkede med, de var meget fokuserede på at få udgivet spil, og hvordan man gjorde det, og så videre. Og jeg var meget sådan, jamen, hvorfor fanden fokuserer jeg ikke på at lave spil? Altså lave spil. Lave spil for at lave spil. Så der kunne festival ligesom byde ind og sige, vi har en ramme, vi har en deadline, vi kan sørge for, at jeres spil bliver spillet, og det der med udgivelse, det kan vi ikke hjælpe jer med, rigtigt. Men det kan jo så være, at det kommer senere. Og det er jo så også kommet for mange af spillene senere. Ja, vi har en 5, 6, 7 festival ting, brætspil, der er blevet udgivet. Der er Troels Vastrups og den gruppes Ares, der er blevet til Among Nobles. Så er der Mads Brynums Arkham Cultists ting, der blev til Madness at Midnight. Og Kasper Laps Magic Maze kommer også fra, og Hospital Rush. Ja, det var, hvad var det, det hed engang? Hive Mind, dengang det var. Jeg tror, det blev lavet den her brætspil. Der sideløbende, så var der også en gruppe, der startede bygget brætspil op, der nu hedder Game Rush, hvor det er, man simpelthen bruger festivalen på at lave et brætspil. Og der var der også nogle af de her spil, der startede med det, og så senere kom med i Festival Design Hovedkonkurrencen og sådan. Ja, så Kasper Laps, det er så blevet det der ganske forrygende Magic Maze, må jeg sige, virkelig underholdende spil. Det glæder jeg mig også til selv at få fingrene i, men det er vist nok udsolgt alt steder lige nu. det er rimelig udsolgt. Der er lige pludselig inden for de sidste, det var lige det, som jeg også sagde før, altså inden for de sidste 48 timer har jeg fået 3 henvendelser fra folk, der spørger, om vi sælger det på Bastard Café. Det tyder på, at det begynder at blive udsolgt alle mulige andre steder. Så jeg tror, det skal han sgu nok komme langt med. Ja, men fedt. Det var fedt med et indblik i, hvordan man får en flok rollespillere til at lave brætspil. Så ja, tusind tak for det. Jamen, selv tak, Peter. Super. Så smutter vi tilbage. Guys, prøv lige at være stille, ikke også? Fordi det, jeg har brug for nu, det er at komme over den her flod. Jeg har gået rundt herude i timevis. Jeg skal over floden.
Giv mig lige lidt plads. Det lykkedes ikke. Men er der nogen af jer, der har overvejet at sende et spil ind til festivalkonkurrencen? Ja, jeg har ofte overvejet at sende ind, eller retter. Jeg har faktisk i tidernes morgen, det allerførste år, der sendte jeg faktisk en synops ind. Gjorde du det? Yep. Men da jeg også skrev scenarier samme år, så havde jeg alligevel ikke tid til at nå at få mit brætspil på plads. Så jeg havde ellers et om trolde, der bor på toppen af bjerge, og prøver at skyde hinanden ned af fra hinandens bjergtænder ved at bruge de luftstrømme, der er mellem bjergene, til at sende bomber, der bliver drevet af bomber, hvor man fæstner med ballonger på, og så svæver de langs vindene rundt til de enkelte bjergtænder, og så prøver man at få timet indstillingen på sin bombe til at springe, når den når hen til den rigtige bjergtænder. Er det en urban legend, eller gjorde Japan rent faktisk det under 2. verdenskrig? Morten, historiebuffen, hvad siger du? Vi skal lige have en historiker på banen. Jeg synes, jeg har hørt et eller andet sted om, at de prøvede at binde altså bomber fast på nogle balloner, og så smide dem op i luften, sats på, at de faldt ned over USA. Det, interessant, det ved jeg faktisk ikke noget. Jeg har ikke lige hørt den før. Kunne du reskinde det til, at det handlede om japanere, der sender bomber afsted? Så tror jeg, at den er med. Ja, det kunne godt være. Nu har jeg, lige nu går jeg med altså den smule, jeg har tid til at lege med spildesign. Så har jeg mere en civ variant, en civilization variant ting, sådan et ja, fjernfjerde, sådan urtidernes morgen, det tidligste samfunds opspillet så og sådan nogle ting. På bidding, men det er ikke noget, der sådan lige når at manifestere sig inden for nærmeste fremtid på nogen måde. Altså, jeg har jo i år på festival blevet anklaget for, at jeg ikke havde lavet et rollespilscenarie, men havde lavet et brætspil. Fordi der var sådan en kortmekanik i mit spil, som ikke alle folk satte lige meget pris på. What? Altså, jeg fik også en masse ros, men jeg har været nogle folk, der kom hen for at skille mig ud, for at jeg ikke havde lavet et rollespilscenarie, men et brætspil. Eller et kortspil. Huh? Men det er vist også, det er vist så tæt på, at jeg kommer. Det må godt, jeg vil i hvert fald gerne se det sådan viklet ret meget sammen med rollespil. Jeg synes, der var et rigtig godt samspil mellem din kortmekanik og fiktion i spillet, så det på ingen måde var et brætspil, men et udelukkende et rollespil. Tak, Morten. Du har forstået det. Nå. Jeg har ikke overvejet det, må jeg sige, men det, altså, når nu lige sidder her og snakker om det, det kunne faktisk være meget spændende at prøve. Det er noget med, at jeg skal i gang nu nærmest, ikke? Jo. Det er forår. Jeg skal i gang nu, hvis det skal lykkes. Ja, så du er klar til at have synopsen klar her til lige om lidt, og så håber på, at det bliver udtaget, ja, og så er det ellers i gang. Okay. Ja. Men hvis nu bare ham Peter, han lige tilfældigvis havde taget en snak med en, der faktisk havde kastet sig ud i det her brætspilsdesign, så ville det da være skønt. Nå, men så er jeg tilbage igen, og jeg har fanget Sofie, og Sofie har et spil med på kongressen i år, med i designkonkurrencen, som hedder Dværge Diamanter, som er blevet nomineret til, var det både bedste spil og innovation? Kun bedste brætspil. Okay. Men det er stadigvæk tillykke med det. Og det er jo lidt specielt, fordi du har jo, det er jo ikke første år, du har spillet med herovre, men det er første år, det er med i den her konkurrence. Ja, jeg deltog i Bygge et Brætspil sidste år, som faktisk var mit første år på festival. Og der lavede jeg et spil, der hed Kejserens Nye Hatte dengang, som vandt Bygge et Brætspil. Og så fik jeg ellers pænt at vide fra scenen, at nu havde jeg bare kommet tilbage i år og vinde en pingvin og have spillet med igen. Ja. Så det tænkte jeg, det måtte jeg hellere gøre. Fantastisk. Hvordan kan du fortælle lidt om hvordan, altså forskellen på at have lavet noget til Bygge et Brætspil, som det hed dengang, nu hedder det jo Game Rush, og så forskellen på den lidt større proces med noget lækkert udseende æske og hele muligheden? Jeg vil sige, den allerstørste forskel, det er nok, at jeg rent faktisk har haft tid til at lave ting på festival i år, fordi jeg har lavet spillet på forhånd. Ja. Og så selvfølgelig har det jo taget en masse mere arbejde, men har tingene også haft mulighed for at teste mange flere ting, og rent faktisk producere nogle brækker og ting, der passede, hvor at sidste år, der havde jeg jo kun mig selv og det, jeg kunne finde på festival i løbet af 2-3 dage, ja. Og en dårlig farveprinter. Så produktionsværdien er nok lidt højere. Men sidste år var dit første år. Det er alligevel, Rim, har du lavet sådan noget spildesign før? Eller var det bare en det kan jeg da bare lige komme og gøre, rigtigt? Jeg har spillet rigtig, rigtig mange brætspil. Og så har jeg designet rollespil før. Og også Edulabs, hvor jeg har brugt brætspilsmekanismer, ja, til det. Så jeg havde ligesom noget erfaring med
spildesign, men jeg havde ikke decideret at lave et brætspil før. Så det er første gang. Det er rimelig vildt. Jeg kunne forestille mig, at der sidder nogen og er meget imponeret derude. Det er vildt. Så ja, og så bliver det nomineret. Er der sommerfugle i maven? Der er rigtig meget nervøsitet over i aften, ja. Og der har været rigtig mange henne og sige, at de håber, at jeg vinder, før der har spillet det. Og så stiger nervøsiteten jo stødt, jo flere der kommer og gør det. Så den skal nok være på et højdepunkt, når vi rammer showet. Ja. Jamen, fantastisk. Tak fordi, at du lige havde et par minutter til lige at sige hej. Hvis du vinder, så fanger jeg dig igen. Du slipper ikke. Så vi snakkes forhåbentlig ved senere. Jamen, det håber jeg, vi gør. Og tak. Yes, så er det min tur. Ja, jeg kan få min dværg over i byen, tror jeg. Lad os lige se. 1, 2, 3, 4. Yes. Du er simpelthen så heldig med de her terninger. Ja, det er jeg. Nu skal jeg bare lige se, om jeg kan få opgraderet ham til mestertrøjemand. Jeg skal bare lige over lande i det rigtige felt over i landsbyen her, eller i byen her. Så får jeg mestertrøjemand, og så har jeg 2 spils per runde, og jeg kan konstant stokke op, og så er jeg ikke længere dværg. Og det har jeg det fint med, fordi dværgen er sej, men mestertrøjemand er bedre. Haha. Ej, mestertrøjmandsdværg, det er altså de mest sindssyge kombinationer, man får i det her spil. Er der nogen, der kan få mig over den her flåde? Nixon Bixen, du får ikke lov at låne min tømmerflåde. Mestertrøjmand, hvis mestertrøjmand ikke kan få mig over floden, så har han ingen skid mestertrøjmand. Mit mål er at holde dem på den side af floden, så jeg kan komme ind. Det, du får ikke lov at låne min tømmerflåde. Det er dværgstatsene. Det er dværgstatsene, det der. Yep. Ja. Men Sofie, som Peter snakker med, hun var jo faktisk nomineret til en Otto med sit spil, som sjovt nok også handlede om dværge, hvilket er vildt sejt. Det var et rigtig, rigtig fedt udseende spil. Men gad vide, hvordan den slags spil de bliver bedømt? Så er vi tilbage på festival, og jeg har fanget Jakob Givskud, som er overdommer for brætspils design konkurrencen på festival. Ja, hej, det er mig. Og kan du ikke fortælle lidt om, hvad den der brætspils design konkurrence er for en størrelse? Vi har 2 priser, 2 Otto'er, som det hedder. Og den ene er Otto'en for bedste scenarie, og den anden er det, vi kalder innovationsprisen, eller Otto'en for bedste nyskabelse. Fedt. Og det er, hvordan er det? Den innovationsprisen er ret ny, ikke? Innovationsprisen lavede vi sidste år i et forsøg på at få lidt mere diversitet i priserne og opfordre lidt til, at der bliver tænkt ud af boksen i forhold til det her brætspil. Fedt. Og det er, hvad skal man sige, det er dejligt. Jeg har selv været dommer tidligere, hvor vi kun havde den der bedste brætspilspris. Og ja, det har du nok også opdaget. Der er bare nogle gange nogle af de der spil, der ikke er sådan helt færdige, men har nogle rigtig fede idéer, hvor man tænker, det vil jeg fandme godt lige have givet en eller anden form for taksigelse til. Så det synes jeg er fedt, vi har fået sådan en. Altså festival er jo det her fantastiske sted, hvor der er en helt enorm kreativitet og produktivitet, og der bliver lavet så mange interessante ting, som kun kan laves, fordi at festival eksisterer. Det gælder også brætspillene. Der er masser af brætspil, som bliver lavet til festival, som kun kan eksistere på festival, og ikke eksisterer i normale kommercielle forhold. Og det er sådan det, vi prøver at opdyrke og hvad skal man sige, fertilize, få til at gro lidt ved de her priser her. Og hvor mange spil er det, I skal igennem på sådan en festival? Det varierer lidt fra år til år. Sidste år havde vi 20, i år har vi 14. Det er alt fra små spil til store komplicerede euros. Så der er lidt af hvert at gå i gang med. Fedt. Og det er i morgen. Vi har fredag i dag, så det er i morgen, at I låser jer inden og først kommer ud, når der er kommet styr på, hvem der er nomineret før den store prisfest på søndag. Og det glæder vi os jo til. Kan du fortælle lidt om hvordan I gør? I behøver ikke gå i super mange detaljer, men det kan være spændende at høre for folk, der ikke har prøvet sådan noget før. For et par uger siden modtog vi reglerne til alle brætspillene. Altså, designerne havde lavet deres regler og sendt det til os. Så kigger vi reglerne igennem og forbereder os ligesom på spillet. Men da vi ikke altid har selve spillet at kigge på, så fungerer det sådan lidt som forberedelse. Så prøver vi at få spillet så mange som muligt. Vi får alle sammen spillet de fleste af spillene.
Men det er ikke sikkert, at alle dommer kan nå at spille alle spil. Men så spiller vi spillene eller, enten under eller før festival. Og så sætter vi os så sammen, lukker os inden lørdag, og bruger hele lørdagen på at diskutere alle spillene grundigt igennem. Kig på designet, kig på udførelsen. Er det godt designet? Er der svagheder? Er der balancering? De her ting. Og så laver vi nogle nomineringstekster, og finder 3-5 nomineret i de her kategorier. Og så lørdag aften bliver de nomineret hængt op, så alle folk kan se, om der er nomineret. Og de bliver så afsløret, hvem der så vinder den endelige pris til Ottofesten, der foregår om søndagen. Cool. Jamen, det var fedt. Tak for indblikket i hele processen. Det var fedt, du lige havde 5 minutter. 1, 2, 3, 4. En frø. Igen. Det stopper aldrig, det her spil. Det stopper aldrig. Det er så sjovt, Christian. Det er sjovt, fordi det er dig. Jeg er ude af træning i Talisman. Det må være det. Der er ikke nogen, der pæsede mig som barn og trænede mig, så jeg kunne blive god til at spille som Talisman. Dengang så fik man stukket reglerne til Action Allies i hånden, og så var man velkommen til at gå i gang selv. Det er ikke ligesom i dag. Ja, så er jeg tilbage igen. Denne gang har jeg fanget Mette Finderup, som i år står for at lave Festival Junior, eller faktisk har stået for det, alle de år, det har været. Hej med dig, Mette. Hej. Og ja, kan du lige hurtigt oprids Festival Junior? Hvad er det for en størrelse, og hvorfor har vi det? Vi har Festival Junior af to grunde. Vi har Festival Junior, fordi vi gerne vil lære dem, der kommer på festival, at deres børn skal have en mulighed for at se, hvad det er, deres far og mor laver hver eneste evige påske. Så vi gør det for, at de kan få en smag af det. Festival Junior er sådan et arrangement, hvor vi har børn fra 6 til 14 år, som får lov at komme en dag, og så laver vi rollespil og brætspil for dem. Det var kun den ene grund. Hvad var den anden grund? Den anden grund er selvfølgelig børnene selv. at vi vil gerne give dem en god oplevelse, og vi vil gerne sluse dem ind. Og vi har nogle børn nu, vi har kørt Festival Junior i 3 år, som har været her alle 3 år, og som bliver ved med at komme. Og så på et eller andet tidspunkt, så bliver de jo 15, og så skal de så op og være rigtige medlemmer af festival. Så på den måde, der rekrutterer vi egentlig også, og sikrer, at festival ikke bliver sådan et sted for gamle nisser, men at vi får noget ung blod ind, ikke? Ja, vi er jo et par stykker, der har været her nogle år nu. Og sådan på sådan en dag, hvor vi laver Festival Junior, kan du lige løbe os igennem, hvad vi laver der? Ja, vi er jo vokset rigtig mange, og i år havde vi 43 børn, som vi så har sådan en dag. Og det, der sker, det er, at vi giver dem på forhånd, vi giver dem et program, de tilmelder sig, og så vælger de, om de vil med på nogle rollespilshold, eller om de vil spille brætspil. Og de ved præcis, hvad for et brætspil de skal spille, og vi har brætspil for de små, og for de mellem, og for de store. Og så samler vi 4 børn og 1 voksen, som så er spilleleder for dem, så man behøver ikke at kunne reglerne, når man kommer og skal spille brætspil. Man har en voksen, som meget ofte er en forælder, eller en lærer, eller en pædagog, eller hvad vi kunne finde et eller andet sted, som så sidder sammen med dem og har en fin oplevelse med det. Og så prøver de 2 forskellige ting i løbet af sådan en faste juledag. Så typisk så prøver de både at spille brætspil og rollespil. Fedt. Og jeg ved, rollespillene er nogen, der bliver lavet til dem. Ja, rollespillene er jo 2 timers blokke, så det er ret kort. Så rollespillene er gavede, gamle festivalforfattere, som har lavet rollespil i 1000 år, og som så kommer her og laver et rollespil on the fly, altså lige præcis ved, hvad der skal til de her 4 børn, de har. Og så, det bliver ikke skrevet ned på samme måde, som resten af rollespillene bliver. Det er kun i spillederens hoved, så på den måde er det sådan meget mere casual og mindre alvorligt, fordi vi gerne vil holde lejen også til de voksne. Og brætspillene, det er så almindelige brætspil, som dig og jeg går ud og kan købe i butikkerne? Brætspillene er almindelige brætspil, og det, som vi oplever, det er jo, at det er jo brætspillers børn, der kommer her. Og det, der står på kasserne, hvis man har en forælder eller 2, der spiller brætspil i forvejen, så kan man godt sætte et par år på alderen. Så vi spiller, vi har de helt små. Vi har haft i dag, har vi haft 4 piger fra 6 til 7 år, som har siddet og spillet Zombicide. Og haft en virkelig, virkelig fest med at smadre zombier. Og de var så søde, og de havde hestehaler, rottehaler, og de grinede og slog ihjel til højre og venstre, altså. Fantastisk. Jamen det lyder i hvert fald også på børnene, når man ser dem komme gående herude, og de sidder og spiser pizza ude i fællesområdet. Det virker også, som om de har en kæmpe stor fest.
Det er vi ret glade for at se. Ja, og vi kan jo se, at vi laver evalueringer bagefter, og vi kan jo se, at nogle af dem skriver, at de har fået venner. Altså, og det er jo en kæmpe ting, at man kan komme her på festival og så opleve, at der er andre børn, der er lige så mærkelige som sig selv, og som i en alder af 9 år kan spille meget komplicerede spil i virkeligheden. Altså, de 12-årige spiller jo Pandemic og Midgård. Selvom de måske ikke har spillet det før, så har de spillerhjernen til at sætte sig ned og møde nogle andre, der er ligesom dem, og have 2 fede timer. Ikke? Så vi har også børn, der kommer her år efter år, og som møder hinanden igen, og har fået venskaber igennem det her. Så dejligt. Og det er jo også nogenlunde den samme oplevelse, vi andre har. Komme og møde folk, der er lige så mærkelige som mig selv. Så det er jo fantastisk, at den går hele vejen ned til de 7-8-årige. Og ved du hvad, jeg tror også, det er en af hemmelighederne. Altså, Festival Julen er en kæmpe stor succes, og jeg tror, at noget af det, som gør, at det er en succes, det er, at børnene kan også mærke, at de voksne, som vi har med, er jo også nørder. Det er jo ikke sådan nogle... Det er jo ikke sådan nogle lærere, der kommer og siger, nu skal du lille vinde. Altså, vi er i øjenhøjde med dem, de er bare tilfældigvis 20 år yngre, eller 30 år yngre, eller 40 år yngre også. Ikke? Ja. Og det kan I mærke. Så de føler sig hjemme. Fantastisk. Jamen, det tror jeg var det, jeg havde for denne omgang. Så tusind tak, fordi du lige havde 5 minutter af din travle festival. Så tak for det. Det var en flot. Yes, der var den. Dragon King. For fanden, altså. Samme tid, samme spil, næste uge, drenge. Jeg var ellers... Jeg skulle bare... Over floden. Dragon King. Den her frø, den er altså, nu havde jeg ellers lige fået mestertrøjmand, og så skulle jeg bare lige ned gennem dungeon for at finde den hemmelige bagindgang til midterfeltet. Og så skulle jeg lige rundt om timespace også, fordi hvis jeg kunne få fat i Space Marines skøb sammen med min mestertrøjmand, så havde jeg kunne skyde jer alle sammen. Men Morten, men du gik jo hårdt efter den der Space Marine. Ja, men det er også fedt. Der er ikke meget andet end Magic Missile i dig, Morten. Ej, jeg synes, det er usports at prøve at vinde spillet allerede på så kort tid. Altså, der bør ligesom være en tradition for, at man spiller cirka 2 timer, før man overhovedet går efter midterfeltet. Men dragekongen er nede, ja. Dammit. Dragekongen spiser frøer, så er det sagt. Ja. Så meget revanche, altså. Mm-hmm. Tak for i dag. Hej, drenge. Drenge? Jeg ved godt, at jeg kom for sent, men I behøver ikke gemme jer. Hallo? Nå, men altså, jeg er klar til at være barbaren. Helt ærligt, altså. Nå, men det må så være slutningen på den her episode af Papsinenser. Jeg har i denne episode været på festival. Læs mere om det på www.festival.dk. Inden de skred, så sad Christian Bak-Petersen, Morten Greis og Bo Jørgensen i studiet og spillede talismand. Jeg hedder Peter Brix, og jeg havde en helt fantastisk festival. Ses vi næste år.